Så tager vi lige en lille rundtur her i vores nye hus. Kommer ind ad hovedindgangen. Så har vi vores bryggers. Der står Julie klar til at være støj. Hun har fundet sin plads. Så kommer ind i gangen. Med plads til tøjet. Kommer ind i stuen. Der er vores soveværelse. Badeværelse. En brusekabine. Skal vores køkken være? Der er værelse. Ned badeværelse. Og værelse mere. Det er sgu lidt sjovt at se. Nok mest for os.